Hallo. Hallo. Ej, jeg kan ikke åbne den her. Hallo, kan du ikke åbne den? Okay, så prøver vi ikke. Vi prøver igen. Er vi klar, publikum? Og... om! Om! Og om! Og om! Og om! Ah! Jeg kan ikke finde noget af det! Jeg er sur nu! Den sagde lyd før. Hvorfor gjorde den det? Eller jeg kan ikke få den op. Nå, så prøver vi den her. Ah! Fucking dåse, mand.